Hej YouTube. Ja, jeg har ikke været inde på den her server før. Fuck. Hvis I, ham vi har her, det er en, der hedder Benjamin. Ham har jeg lige lært at kende via Mikkel, som så har fået en ny bror. Du skal ikke skyde mig! Fuck dig, Mikkel. Så red. Men jeg er fucking dårlig til at ramme med pil. Men de har så spillet ind på den her server. Jeg tror i noget tid. I har vel spillet ind på den her server i noget tid her, ikke? Og så har de fået noget psykoarm, og jeg ved ikke hvad, en admint. Holy shit. Men som sagt, så fuck, det var til på at ramme dig. Men som sagt, så ja. Det er første gang jeg... Fuck, men du ramte dig selv. Hvordan kan I skyde? Hvordan kan du skyde så fucking hurtigt? Nå, på den måde. Nu ved jeg, hvordan du gør det. Ja, hvad er der? Ja. Jeg har ikke en fucking anelse om, hvad vi skal lave. 2 sekunder. Ja, 2 sekunder. Jeg sætter lige et ur til. Det sætter jeg til et kvarter. Au, for helvede, nu dør jeg snart. Jeg dør. Jeg har sat et ur til, der er på et kvarter. Jeg har et halvt liv tilbage, så please lad være med at dræbe mig. Jamen, jeg prøver bare at dræbe en, for det er et fjols. Mikkel, prøv lige at se, der kommer en pil flyvende ud, hvis du bare bliver der. I er sindssyge. Jeg tror, jeg æder noget mad, så jeg kan regenerere noget liv. Hvad skal vi lave? Mikkel, jeg har lige skrevet til en admin, at vi blev briefet. Altså ham der, som der gav os det her arme. Men jeg har kun én pil, Magnus. Fordi du er Infinity. Jeg har 31 piler. Vi skal også have det sur oven i hovedet. Jeg har 8 stykker kun. Men vi kunne jo sådan set spørge YouTube, hvad synes I, vi skulle bygge? Det var cool. Det må godt være en monsterspawner, men så skal er der bare et lille problem. Ja, det er hvordan vi får fat i monsterspawneren. Kan man ikke få det af en admin, så der er igen på det? Oh shit. Prøv lige at spørge, om vi må få det. Jamen han er ikke inde, jeg skrev bare på Skype. Prøv du også spørge ham på Skype, om vi må få det. Det er egentlig en meget fed bro, det her. Det er egentlig en fucking fed bro. Hvad? Det er egentlig meget fedt bare at gå sådan op ad den. Altså det er kun mig, som der har bygget det her. Han hjalp overhovedet ikke. Vel, Mikkel? Nej. Ah! Jeg faldt ned. Jeg er her. Kan I se mig? Åh, for helvede! Du må ikke dræbe mig. Magnus, se Du lige slår mig, det så her- smadrer jeg dig. I det her mod, så er jeg kommet til helvede uden at bruge helvede portalen. Ved du, hvordan jeg gjorde? Ved du, hvordan jeg gjorde? Ved du, hvordan jeg gjorde? Men jeg sætter lige optagelsen på pause, min lillebror kommer ind. Her igen YouTube. Undskyld, jeg først satte en pause lidt efter min lillebror han var der. I bliver bare ved. Hvem er der bliver ved med at skyde pil? Du slår mig ikke. Det er ikke mig. Eller skyder mig. Kom, jeg beskytter dig. Jeg er her. Bag mig. Hej. Magnus, Ja. bag mig, jeg beskytter dig. Hallo. Magnus. Ja. Har Windows Live Movie Maker? Om jeg har? Ja, har du? Nej, det tror jeg ikke. Skal jeg sende det til dig? Du må da sgu gerne. Okay. I to har lært hinanden at kende rigtig hurtigt. Jamen, du er sgu også en fed fyr, du. Ikke som i tyk, men som i sej. Jeg ved selvfølgelig ikke, om du er tyk. Nu har jeg ikke set dig, så... Og du skal ikke skyde mig! Så er de
har ikke kaldt dig tyk. Eller noget som helst. Skider mig ikke. Hvis du skyder, så stopper jeg optagelsen. Og går ud af serveren. Hvad hedder du på Skype? Jeg sagde, hvis jeg skriver det til dig, og så sætter jeg lige optagelsen på pause, for jeg har sgu ikke lyst til at få en helvedesmasse venneanmodninger. Så ses om lidt YouTube igen. Så er jeg tilbage. Pas på, jeg tror Mikkel har tænkt sig at skyde en pil i dig. Det havde han så også. Men bare ikke så hurtigt. Ved mig, der står den herude. Nå, med mig der står han derinde for at lade sin pil. Eller vi skal lade være med at slå hinanden. Vi kunne få lavet nogle møbler herinde måske. Huset er for dit. Må jeg også få en seng? Nej. Jeg er forever alone. Stiller jeg mig over i hjørnet. Du må sove der. Begynder at græde. Jeg laver lige en ting til dig der. Tak. Og den anden kan du sove. Yeah. Den er pisse hård. Min seng! Nå. Har jeg overhovedet noget uld? Har I ingen? Nej. Normalt ville jeg ikke gide at gå. Er der overhovedet mobs på i den her? Nej. Ja. Nå, er der? Hvorfor er der ikke noget? Det er der, hvor man kan få noget. Måske er det fordi der er lys over alt. Ikke alt. Hey, hvorfor står der en kiste her? Ej. Nå, det er minerkiste eller hvad? Mikkel. Ja, Nå. det er ikke mig, det er en, der vil være med i Let's Play, men jeg ved ikke, hvad vi skal sige til ham, om vi skal sige nej eller ja. Og jeg synes fandme, vi skal sige ja. Han er god mening. Hov. Jamen så Fuck! larm. Hvad? Så bliver der for meget larm. Hold da. Nå jo, og Mikkel og Benjamin, de er i gang med Let's Play ind på den her server. Ja, men det står jeg helt op. Og vi er overhovedet ikke engang lægget en eneste video ind. Jeg har heller ikke fået nogen video ind på min YouTube-kanal, for den, der er den jeg har prøvet med 3 videoer, og det er så de eneste 3 videoer, jeg faktisk har. Men der har den så bare sagt fejl. En af videoerne, det er med mig, der faktisk lige pludselig bliver rimelig god til sin Fortress. Magnus, tag den anden ting. Nej, Jeg fik sjov. det er den der til den. Hvilken en? Den der til, hvor jeg snad den, og så tager den. Nej. Men det var Benjamin seng. Vi skal ikke engang sove. Harry Mess. Dobbeltknipning. Det er jo, stil dig der igen, fordi så får han blowjob, mens han bliver knippet. Vent, vi skal jo lige tage tøjet af. Ej, du skal lige tage dit armor på igen. Hey, min pil ligger stadig heroppe. Fuck, har du lavet en penis? Er det en gris? Du har en gris som ben. Jeg hopper bare ned på det træ her. Jeg vil faktisk godt lide den her bro ind til det her. Det skal den på. Hov. Ej, nej. Hvad er det? Så får du ikke mere for den 25. Hvad fanden går du ned i gulvet? For mig, Benjamin, så går du rundt ned i gulvet. Så er han også blevet mig. Det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Prøv at acceptere. Gå lidt væk, og så acceptere den, mens jeg ligger i sengen. Sidst jeg ligger nede i gulvet.
Så det går fucked ud. What the fuck? Så vågner jeg op over ved sengen. Hvad fanden? Skød? Var det ikke... Benjamin, var det ikke dig, der skød? Og så går der ild i dig. Jeg sagde den så blod. At pilen er rødt tilbage. Oh, fuck. Der var bare... Noget smart. Au. Ej, hallo, filmer du? Ja, jeg filmer. Jamen, vi laver ikke engang noget. Hvad er det? Så er nogle lorteepisode. Må Gud! Au, for helvede. Jeg bliver bare skudt tilbage. Jeg bliver bare ved med at nærmest dø hele tiden. Men det er fordi Mikkel Au. har ikke slår. Au. Du skal ikke skyde mig 3 gange, din spade. Hvem slår ikke mit svær? Ej, du slår mig. Du skød mig. Du skød mig 3 gange. Nej, Jo, du gjorde. nej, Jo. nej. Prøv lige at se her. Så skød du mig 1 gang, og bagefter slog du mig 2 gange. Det der. For der var ild i mig. Og du har ikke fire aspect på din hund. Det vil jeg ved med. Au, du gik. Du har lavet dig en lille ildring. Det er fire guard. Jeg skød lige igennem hegnet. Det kommer med. Au, for helvede. Jeg ser på. Mens de fighter. Oj, jeg var der og rammer. Ja. Er jeg ramt forkert? Oj, jeg ramte forkert. Nej, jeg er ikke styrt det. Ja, Hej. nej, nu skal vi fandme til at tage sammen. Og det var med skyld. Men vi kunne lave møbler herinde jo. Nej, fordi så skal det blive større. Jeg æder kage. Hvis jeg kunne. Og den texture pack jeg bruger, det er Spacked Poop Easy Craft. Jeg bruger normalt. Jeg bruger en eller anden. Kedelig. Du kan ikke slå mig. Jeg slog dig med et ikke enchantet sværd. Det slår der overhovedet ikke. Nej, det gjorde du ikke. Du har ikke slået mig. Ellers lægger jeg bare helvedes til. Ja, vi går lige. Skal vi ikke bygge et eller andet eller noget? Undskyld, du må ikke dræbe mig, nej, lad være. Mikkel vil dræbe mig, Og han er et tvivl. og derfor skal jeg dræbes, eller hvad? Ja. Ja, fuck dig, Og virkeligheden, tror jeg. fuck dig. Du er bare et svin. Det er simpelthen Seriøst. Nå, der er ringet klokken, så vi ses YouTube.